Oj. Det er allerede anden. Det er den rigtige indstilling. Øveren. Du kan også bare stoppe der, og så står der bare Job fra Bibelen. Job? Nej, ja. Der vil stå Job C. Ja, Job C, det er rigtigt. Ja. Det var fedt, hvis jeg kunne få et eller andet lige binde rundt sådan her. Hvad? Det havde været nemmere med håret sådan her, ikke? Jeg tror ikke, jeg har en ekstra... Jeg holder det bare. Ja, nu kører det. Jeg har kun den der i håret, og den skal blive der. Jobcenter. Ja, man kan ikke leve med dem, og man kan ikke leve uden dem. Er det ikke det, man siger? Hvad er det kvinder, du snakker om? Jo, ja, det er Der er mange rigtigt. kvinder i jobcenteret. Er der det? Det er der i hvert fald i min kommune. Hvad er det egentlig, du laver for kommunen, Høve? Jeg er i borgerservice, der hvor man rent faktisk hjælper folk. Nå, det er jo godt at høre. Jeg tager ikke noget fra nogen. Jeg hjælper bare folk med at søge de ydelser, de har krav på. Og så laver jeg deres kørekort og pas og sådan. Og MitID. Er du sådan en MitID master? Yes, det var sådan, jeg startede i kommunen. De manglede nogen til at hjælpe. Hey Høge, kan du ikke fortælle om det, da jeg slugte en terning her i går? Jo, nu skal I høre alle følgere derude. I går, så... Nej, det var i forgårs, var det ikke det? Forgårs. Ja, det var i forgårs. Fredag den et eller andet... Jeg var den 20. 20. Yes. Hvor du var på... Hvad den hed? Jeg var på Lygtens Kro. Lygtens Kro. Og så kom der sådan en ung punker og troede, han var noget. Men han havde ikke mødt Pigtblod før, så Pigtblod skulle lige vise sig og slugte simpelthen en terning. Jeg slugte en terning, mand. Og vi venter stadig på, at den kommer ud, fordi vi har nogle væddemål kørende. Den er fucking fed, den der. Hvad tror I, den bliver? Den er færdig.